Troms. Kan I huske 9/11? Ja, det kan jeg faktisk godt. Lige præcis. Der har vi været 6 år gamle. Jeg kan godt huske det. Ja, det kan godt huske. Ja. Okay. Ja, det kan vi godt, ja. Okay. Ja, det kan vi godt. Ja, det kan jeg. Bestemt. Ja. Har det påvirket jer som person? Ja, jeg tænker faktisk over det indimellem. Ja, ikke? Det gør jeg. Det er jo helt klart. Ja. Nej, ikke andet. Det var en forfærdelig dag, men det er ikke noget, som i dagligdagen påvirker mig. Ja, altså lidt, det påvirker jo, når man er i lufthavnen, ikke? Så tager det længere tid. Det er lidt irriterende, men ellers ikke, tror jeg så meget. Nej, jeg vil sige, det er nok... Altså, det har påvirket mig lidt mere, det der kom i Madrid og Frankrig. Altså. Så synes jeg, det kommer rigtig tæt på lige pludselig. Store spørgsmål. Ja, det ved jeg. Ja, på en eller anden måde. I en vis grad har det vel. Altså, man tænker ekstra over tingene. Meget. Min søn boede der og så det. Okay. Ja. Så ja, jeg var meget påvirket af det. Ja. Og han kendte mange, hvis forældre, altså børnenes forældre arbejdede på Wall Street, ikke? Ja. Så det var noget kedeligt noget. Ja. Vi tænker på det, og det er en dag, som man aldrig glemmer. Ja. Okay. Har det forandret din tiltro til andre mennesker siden 9/11? Nej, det har det ikke. Hvordan kan det være? Jamen, man skal tro, det bedste i folk, og at der er nogle mærkelige individer indimellem, det kan man ikke undgå. Så man skal altid tro det bedste i folk. Det kommer man længst med. Det er svært at sige. Jeg håber det ikke, men man ved ikke, sådan som tæerne har udviklet sig. Nej, det synes jeg ikke. Ikke generelt. Nej. Et eller andet sted er man jo nødt til at bevare ens tillid. Altså, ellers så kan du gå og være bekymret over mange ting. Nej, det har det faktisk ikke. Okay. Hvordan kan det være med alle de terrorangreb, der har været? Jamen, det har noget at gøre med, at hvis du skal gå efter det, så kan du ikke leve dit liv. Men det skal man gøre hver dag. Nej, jeg tror stadig, jeg stoler meget på mennesker generelt i hvert fald. Ja, det er jeg enig i. Ja, måske en smule. Hvordan det? Hvordan? Man bliver lidt mere skeptisk, når man skal hen på steder, hvor der er mange mennesker. Ja. Har du? Nej, det har ikke påvirket mig. Nej, det har det ikke. Nej. Hvorfor ikke? Hvordan kan det være? Det ved jeg ikke rigtigt, men nej, jeg tror, det er noget med, det vil jeg simpelthen ikke finde mig i. Altså, det skal de der idioter ikke bestemme.